Det kan jeg sagt. Er du misundelig over det? Ikke at dig, der skal stå på scenen i dag? Nej, det er jeg ikke. Vi var der sidste uge, og det er faktisk rigtig, rigtig fint, så vi har haft mulighed for at ligge nummer 1 hele ugen, og ikke skulle kæmpe med en eller anden, der vinder i dag. Okay, hvem er din favorit? Jamen, jeg er nok ligesom Lina. Det holder jeg for mig selv. Det holder du for dig selv? Ja. Prøv at beskrive din første gang, du er ude og optræde. Hvilke følelser, der gik igennem med dig? Det er lidt svært, fordi jeg tror faktisk, at jeg var så hunderad, at jeg har sådan fortrængt det og glemt det et eller andet sted. Jeg har sådan de tre første år af Inferno, det kan jeg slet ikke huske. Det gik simpelthen så stærkt, så jeg er sådan, det er helt væk. For det fortalte Lina af og til, så var jeg sådan, nå gud, har vi oplevet det? Det kan jeg slet ikke huske. Det lød vildt. Ja, det er også godt til. Kunne du godt se dig som en dommer en gang i X-Factor? Altså man kan jo sige, sådan rent kompetencemæssigt ja, så kunne man da sikkert godt. Men jeg tror, at det ikke er et valg, jeg tager, fordi at, jeg har jo set på Lina, hvad det tager af tid, og hvad det kræver af ressourcer. Og der vil jeg mene, at vi skal sætte ind på Inferno-kontoen i stedet for at sætte ind der. Okay. Så skal du også til efterfest derefter, eller hvad? Ja, må vi se. Jeg var til rimelig meget fest i går, så altså, det er ikke sådan, at jeg bare har vildt meget lyst til en bajer lige nu. Men altså, lad os nu se. Altså, man skal jo rejse sig ved til rent og vælte, ikke? Men jeg har hørt, at P.A.K. gerne lige vil op og have en lille swing om med dig. Jamen, det kan hun da godt få. Men altså, jeg lukker lidt og sprudt i dag, og sådan, så jeg ved ikke, om hun har lyst. Det må tiden jo vise. Tak skal du have. Det er i orden.